Vi har set, at en potens a i n'te er givet ved grundtallet a ganget med sig selv n gange, hvor n det er eksponenten. Og nu skal vi så se på, hvilke regneregler, der gælder for potenser. Allerførst så ser vi på et eksempel, og lad os se på 5 i anden gange med 5 i fjerde. Så vi har altså to potenser med samme grundtal, som bliver ganget sammen. Og 5 i anden, ja, det betyder jo 5 gange med sig selv. 2 gange, 5 gange 5. Og det skal ganges med 5 i fjerde, som betyder 5 gange 5 gange 5 gange 5. Så vi har altså her 5 gange med sig selv 2 gange, og 5 gange med sig selv 4 gange. Men i alt har vi jo 5 gange 5 gange 5 gange 5 gange 5 gange 5. Vi har i alt 5 i sjette, fordi 2 plus 4, det giver 6. Så vi kan altså se, at 5 i anden gange 5 i fjerde, det giver 5 i 2 plus 4, altså vi lægger eksponenterne sammen. Og det er helt generelt, at vi har den her regneregel, at hvis vi har to potenser, a opløftet til potensen m og a opløftet til potensen n, med samme grundtal a, og de bliver ganget sammen, ja, så får vi en potens a opløftet til summen af eksponenterne. Så når man ganger to potenser med samme grundtal, så skal man altså beholde grundtallet og lægge eksponenterne sammen. Og vi kan godt argumentere for det helt generelt også, fordi a i m'te gange a i n'te. Ja, a i m'te, det er jo a ganget med sig selv i alt m gange. Vi har m faktorer gange med a i n'te, og a i n'te er jo a ganget med sig selv i alt n gange. Og når vi tæller, hvor mange a'er der er, ja, så er der jo m plus n. Så a i m'te gange a i n'te kan altså skrives som potensen a opløftet i m plus n. Lad os se på et andet eksempel. Vi har her en potens 5 i tredje, der så bliver opløftet til potensen 2. Og hvad betyder det? Ja, altså at det bliver opløftet til potensen 2, det betyder jo, at vi skal have 5 i tredje gange med sig selv 2 gange. Det var det. Det var den eksponent her, totallet. Og så kan vi jo gå videre. 5 i tredje, hvad betyder det? Jamen det betyder jo 5 gange med sig selv 3 gange. Og det skal så ganges med 5 i tredje, som jo 5 gange med sig selv, 3 gange. Og hvad får vi så her? Ja, vi har jo så 5 i tredje. Vi har altså 3 femtaller. Hvor mange gange har vi dem? Det har vi 2 gange. Så det er altså 5 opløftet i 6. Og den underliggende regneregel, som der ligger her, det er den her, at hvis vi har en potens a i n'te, der bliver opløftet til potensen m, ja, så får vi en ny potens a, hvor vi ganger eksponenterne sammen. Og det kan vi også se her, ikke? 6 er jo det samme som 2 gange 3. Og vi kan også argumentere for det generelt, hvis at vi har et grundtal a opløftet i n, og potensen her skal så opløftes i potensen m. Og hvad står der så her? Ja, så står der jo faktisk a i n'te skal ganges med sig selv i alt m gange. Så her har vi altså
i alt m-faktorer. Men hver af de her faktorer a i n'et er jo selv en faktor a gange a gange og så videre a ganget med sig selv n gange og a gange a og så videre n. Det var den her. Og det var den her. Og så videre og så videre. Og den sidste, den hedder så a gange a gange a i alt n gange. Og hvis så vi skal tælle, hvor mange a'er har vi så her? Ja, så har vi jo i hver lille pakke her har vi n. Og hvor mange pakker har vi? Ja, dem har vi jo ma. Så det må altså være n gange ma'er. Og det vil sige a opløftet i n gange m. Så det var altså regnereglen her. At hvis man har en potens a i n, der bliver opløftet til en ny potens m, ja, så får vi simpelthen potensen a i n gange m. Det næste, vi skal se på, er, hvad der sker, når man dividerer potenser med samme grundtal. Så her har vi altså potensen 5 i 6. divideret med potensen 5 i anden. De har jo samme grundtal 5. Og vi kan jo så skrive op, hvad betyder det? 5 i 6, det er 5 ganget med sig selv 6 gange. Sådan. Og 5 i anden, det er 5 gange med sig selv 2 gange. Og så kan vi se, at vi kan forkorte brøken her. Det er femtal. Gå ud med det femtal, det femtal, gå ud med det femtal, og tilbage står der så fire femtaller i tælleren, det vil sige, det er jo fem i fjerde, og i nævneren står der så et ettal tilbage. Skal vi huske, der står altid sådan et gange et, som som regel er usynligt, men det står tilbage, når vi har forkortet, men fem i fjerde divideret med en, det er jo det samme som fem i fjerde. Og den regneregel, som det her skal illustrere, det er den her, som siger, at når man dividerer to potenser med samme grundtal a, så får vi en ny potens med grundtal a, men hvor vi skal sige tællerens eksponent minus nævnerens eksponent. Så vi kan også se her, at nu forudsætter vi lidt, at eksponenten m er større end eksponenten n, altså at tællerens eksponent er større end nævnerens eksponent. Jeg vil hellere lige skrive, at m er større end n. Ja, det kan vi også argumentere for mere generelt. Så lad os sige, at vi har a i m'te divideret med a i n'te. Så har vi altså a ganget med sig selv i alt m gange. Så vi har m a'er heroppe i tælleren. Og nedenunder har vi a i n'te, det vil sige, det er a ganget med sig selv n gange. Og her forudsætter vi så, at m er et større tal end n. Og så kan vi forkorte. For hvert af a'erne i nævneren kan vi jo forkorte væk med et a i tælleren. Så de to går ud, de to går ud, de to går ud. Og hvad får vi så tilbage? Ja, oppe i tælleren, der må vi jo så have, vi startede med m a'er, og nu har vi forkortet n af dem væk, så vi må stå tilbage med m minus n. Det må være dem, der er tilbage her. Dem, der ikke er blevet forkortet væk, det må være m minus n. Og nede i tælleren, ja, der har vi stadigvæk det her ettal, som som regel er usynligt, men vi skal jo huske det. Og a opløftet i potensen m minus n, divideret med 1, det er det samme som a opløftet i potensen m minus n. Så det var altså den her regneregel.
Nu har vi set på potenser a i n'te, som defineret ved et grundtal a bliver ganget med sig selv i alt n gange. Og det betyder, at vi forudsætter, at eksponenten n her er et positivt helt tal. Vi kan jo ikke rigtig forestille os, hvad det vil sige, at a bliver ganget med sig selv minus 7 gange for eksempel. Hvad skulle det betyde a i minus 7? Så forløbig så må vi forudsætte, at n er et helt og et positivt tal. Vi har set på, at a opløftet til potensen 1, det er bare tallet selv a, altså 2 i første er lige med 2. Tallet 1 opløftet til en hvilken som helst potens n, det er bare stadigvæk 1. Og tallet 0 opløftet til en hvilken som helst potens n er også 0. Og her har vi en potensregneregel, der siger, at to potenser med samme grundtal, hvis man ganger dem sammen, ser på deres produkt, ja, så er det en potens med samme grundtal a, men hvor eksponenten er summen af eksponenterne m og n. Her har vi et eksempel, 2 i tredje gange 2 i fjerde, altså samme grundtal 2. Så får vi en potens 2 opløftet i 3 plus 4, altså 3 plus 4, altså 2 i syvende. Og så den næste regneregel, vi kiggede på, det var, at en potens, der bliver opløftet til en ny potens, der får man igen en potens med det samme grundtal, men hvor eksponenten er produktet af eksponenterne, altså vi ganger eksponenterne sammen n og n. Så her 2 i tredje, opløftet i fjerde, ja, der så får vi altså potensen 2 i 3 gange 4, ganger de to eksponenter sammen, så det giver 2 i 12. Og endelig til sidst en brøk af potenser. Hvis to potenser optræder i en brøk og har samme grundtal, det er vigtigt, grundtallet skal være det samme, så kan man skrive det som grundtallet a opløftet i tællerens eksponent minus nævnerens eksponent. Og her er det vigtigt, at tællerens eksponent er større end nævnerens eksponent, altså at m er større end n. Et eksempel, 2 i femte divideret med 2 i tredje, vi har altså samme grundtal 2, det er så 2 i 5 minus 3, altså 2 i anden bliver det. I næste video skal vi kigge på, hvad der sker, når vi ikke vil forlange, at eksponenten n er et helt positivt tal. Vi vil altså se på, at vi kan opløfte et tal til potensen 0, eller til potensen minus 6, eller til en brøkpotens. Altså for eksempel, hvad skal 5 i en tredjedel betyde? 5 opløftet til potensen en tredjedel. Det kigger vi på i den næste video.